Mit navn er Per Krogsgaard Larsen. Jeg har siden foråret 2012 været elev på KPP-uddannelsen hos Kim Skovsby, som er til stede i Ejby på Fyn. Og jeg kan med glæde og med fantastisk entusiasme bare sige, at det er noget af det bedste, jeg nogensinde har oplevet. Både den faglige viden og det sociale, vi har oplevet. For de to ting, det hører rigtig meget sammen. Og jeg kan kun sige god for de ting, der sker, og det er fantastisk, og vi har det godt sammen, og vi lærer en utrolig mange ting. Så det er go for min side.